Skal jeg på arbejde torsdag? Eller har jeg fri? Jeg er ved at planlægge i mødeplanen, hvem der skal på arbejde og hvem der kan holde fri. Hvordan kan jeg se, at jeg arbejder færre timer? Jeg kan normalt planlægge dig med 120 timer i en mødeplansperiode, fordi din beskæftigelsesgrad er 30 timer. I denne mødeplan har jeg kun 114 timer at planlægge med, fordi jeg nedskriver dit timetal med 6 timer per søgnehelligdag. Nedskrivningen vil fremgå af din mødeplan. Hvordan kan jeg se, om jeg skal arbejde torsdag, eller om jeg har fri? Din søgnehelligdagsfrihed markeres som FO i mødeplanen. Den har en længde på mindst 35 timer, og den fremgår uden tidsangivelse, ligesom din fridøgn. Din FO kan placeres på selve dagen eller på en anden dag, senest 3 måneder efter søgnehelligdagen. Hvad sker der, hvis jeg skulle have arbejdet 8 timer, og min nedskrivning kun er på 6 timer, fordi jeg er ansat på 30 timer ugentligt? Skal jeg så arbejde mere på andre dage? I min mødeplanlægning tager jeg netop højde for eventuelle forskelle, ved at vagter på andre dage bliver længere eller kortere. Det kan derfor godt være, at du skal arbejde mere på andre dage, medmindre vi aftaler noget andet.